optager. For en gang skyld har vi ikke skulle skændes med Mathias om at spise mad i dag. Hvorfor har vi ikke skulle det, Mathias? Hvad har du spist? Kylling. Kylling? Mm. Og hvad mere? Det fik vi i går også jo. Og hvad mere? Kylling. Og hvad mere? Hvad mere? Kylling. Hvad var det brune, du spiste? Det var grund til det. Sovs. Ja, hvilken sovs? Fælles romsovs. Var det godt så? Ja. Det var godt. Det var også Spiste du kartofler. bare videre. Der er også en her, der var meget tilfreds med morfars drømmesovs. Jeg tror, han skal i bad. Også Der tror jeg faktisk, at begge to skal. Mathias har det også i hele hovedet, så vidt jeg kan se. Hvad med dig, skat? Skal du også i bad? Jeg skal i hvert fald vaske fingrene lige. Er det godt, Bjørn? Ja. Vil I få noget mere? Og jeg har prøvet, han vil. Hvad var? Jeg har prøvet, og han vil ikke. Er du med nu? De har også spist meget begge to, ikke? Ja. Tak for munden. Velbekomme, Mathias. Hallo. Jeg har spist 2 stykker kylling. Det er flot. Og min mors rødbeder også. Det var godt. Er alle glade i dag så? Nej, ikke nu. Hvad skal du så? Der er ikke sådan skal lige ud. Hvad skal du? Lige. Nej, han skal sikkert et eller andet. Hvad skal han? Hvorfor filmer du på en spise? Vi bliver nødt til at filme et eller andet, mens han render rundt derude. Hvad laver du med hunden? Jeg tror bare, han skulle på toilettet. Jeg tror bare, vi slutter her. Vil du også have drømmesovs, Cosmo? Det tror jeg. Det er faktisk lige så godt som lørdagskylling i gamle dage.